Hej YouTube, mit navn er Mikkel, og i dag skal jeg vise jer, hvordan man får 20 mini items her. Og jeg sætter download link i description, og du bliver også nødt til at have WinRAR for at få det, eller ja, for at kunne bruge det, tror jeg nok. Så det kan jeg også lige sætte i description, WinRAR. Jeg lukker lige Minecraft. Og så 20 mini items, det går ud på at altså, for det første det er en mod, ja, det ved du nok godt, men det er sådan en mod, så at du kan snyde dig til tingene. Du behøver ikke bruge Invedit, der hvor du skal have et helt andet program til at rende om i baggrunden. Det her, det er simpelthen inde i spillet, så du kan, det er ligesom creative mode i single player, men det her, det kan du også bruge på multiplayer servers. Hvis du nu er sådan en hacker. Men først, nu har du den her. Den her har du. Den skal ligge ud på baggrunden eller et sted, hvor du ved, den er. Går du ind i kør, hvis du har Windows 7, så skal du skrive appdata, procent appdata, procent, og så roaming her. Og jeg er ikke lige helt sikker på, hvad man skal, når man har Vista eller Mac, men det er også et problem. Så trykker I på .minecraft. Der. Jeg skal gå ind under bruger appdata roaming og mig. Okay. Og så bruger, og så skal I trykke på bin. Så trykker I en gang på Minecraft. Ikke den der. Men den her, hvor der kun står Minecraft. Så trykker I højre klik på den. Det her er noget med en computer. Og så trykker I åben med, og så WinRAR. Når I så har gjort det, så lukker I den der. Og så skal I åbne den her 20 mini items. Jeg hader, når det skal. Så skal I tage alle dem her. Det er alle sammen. Undtagen den der selvfølgelig. Og så skal I hive dem derind. Ind i den der .minecraft. Og jeg ved ikke hvorfor, men mit Minecraft, der står ikke noget med metainf. Der skal være en mappe, der hedder metainf. Og den skal I så trykke på en gang, og så skal I trykke delete. Og ja, lad os teste. Dum, bum, bum. Så kan I se herude. Så er det herude, og nu vil jeg fortælle, hvordan man bruger det. Hvis I trykker en gang med venstre klik, altså bare normalt, ikke? Så trykker en gang på, så giver den der 64. Okay, der kommer jeg trykke 2 gange eller sådan. Ja. Så giver den jer 64 af den ting der. Og så hvis I trykker en gang højre klik, så giver den jer en af gangen, og så kan du bare gøre sådan der, ikke? Og så hvis du holder shift i bund og trykker en gang på for eksempel stone, så får du 111. Og så hvis du holder shift i bund og så trykker på, nu skal jeg give mig en masse ting. Okay, nu har jeg en masse ting her, ikke? Så trykker at du holder det shift i bund, og så trykker du delete all. Så sletter du dem alle sammen. Eller du kan bare gøre sådan her. Hive dem derover. Det der. Okay, prøv lige at se. Jeg er ikke så rigtig sikker på, hvad det her ude det er for noget, men kan jeg jo heller ikke vide det hele. Men tak fordi I ville se min video, og husk at lægge en kommentar, hvis I har problemer med noget. Eller hvis der er noget, I skal have hjælp til. Hej.